Du er tilbage i København efter en lang tur med Ligaland og landshold. Hvordan er det at være tilbage i København? Jamen, det er super dejligt. Jeg har virkelig nydt min første par dage her sammen med drengene igen, så det er noget, jeg så frem til. Og ja, nu er det bare dejligt at være hjemme igen og kunne virkelig bygge sin form op. Det der med formen, du snakkede inden, da I startede optakten her til sæsonen, nu havde du muligheden for ligesom at bygge rigtigt på. Hvordan går det med det? Jeg synes, det går godt. Jeg har ikke haft nogen skavanker overhovedet her i opstarten, heller ikke med ligalandsholdet og landsholdet, så det har været positivt. Det er første gang i nogle år, så det er selvfølgelig utroligt dejligt, og nu handler det bare om at gå ind og fortsætte det spil, som jeg viser, jeg kunne spille i efteråret. Hvad håber du, det kan betyde for dine indsatser i foråret, at du har den her opstart? Jamen, jeg håber, det kan betyde, at jeg selvfølgelig kan fortsætte min udvikling og gøre det endnu bedre for FCK. Det er selvfølgelig utrolig vigtigt for mig, at jeg går ud og beviser nu, at jeg kan blive mere stabil og spille hver kamp godt. Så det er det, jeg skal bruge det til. Vintertræning er ikke altid det sjoveste for en fodboldspiller, men nu begynder I sådan at kunne se sæsonen nærme sig om en 3 ugers tid. Hvad betyder det? Det betyder selvfølgelig, at man har et mål at gå efter. Man skal virkelig være klar til den første kamp. Man har en masse energi nu, som ikke rigtig kommer ud, fordi vi ikke har nogen turneringskampe. Så jeg glæder mig personligt utrolig meget til, at vi kommer i gang. Og ja, det gør det kun federe, at det er mod OB. Og den kamp, vi havde i efteråret mod dem, var jo Superligaens bedste kamp, tror jeg, i efteråret. Så det bliver rigtig spændende. Programmet præsenteres af Unibet, odds og live betting på mobilen. Unibet er spillere for spillere.